Hej, i den her video vil jeg lige give et lille hint til opgave 3a. Og i opgave 3 der er det så, at man både skal bruge substitution og partiel integration, så jeg har skrevet begge regler hernede i bunden. Og I har nok allerede identificeret, at det her det er en sammensat funktion, og den er sammensat af den ydre funktion e i θ, og så er den indre funktion, som vi plejer at kalde t eller g af x, den hedder kvadratroden af x. Og så er det jo sådan, når vi skal bruge substitutionsmetoden, så skal vi ikke bare bruge den sammensatte funktion, vi skal også bruge g-mærke. Så den skal vi også lige have regnet på. Så g-mærke af x, så går vi op og siger, hvad var g for en funktion? Det var kvadratroden af x. Og hvis I kigger i jeres tabel, I har fået udleveret, så ved I, at den her, den har den afledte funktion 1 over 2 kvadratroden af x. Så det er vores g-mærke af x. Men g-mærke af x står jo ikke op i den her. Så vi skal have forlænget den her på en eller anden måde, ligesom vi har gjort med tal tidligere, så skal vi altså have gjort det med funktioner nu. Og den funktion, jeg har lyst til at forlænge med, det er, jamen jeg skal jo have divideret med 2 kvadratroden x på en eller anden måde. Og hvis jeg også ganger med 2 kvadratroden x, så har jeg ikke gjort noget, der er forbudt. Det her det er bare et grimt et tal, og så skal vi selvfølgelig skrive det, vi havde før. Sådan der. Så det her det er sådan set det samme integral, jeg har bare skrevet lidt om på det. Og nu kan vi se, at vi har faktisk, hvis vi skriver lidt om på det, vi har 2 gange kvadratroden x, og så har vi også vores g-mærke af x. Det var jo 1 divideret med 2 kvadratroden x, så det var den nederste her. Og så har vi faktisk også f af g af x. Så nu kan vi bruge vores sætning, hvor vi lige skal huske på, at alle de steder, hvor der står kvadratroden x nu, det var altså her, der skal stå t. Og alt det her, det kan ifølge sætningen altså erstattes med f af t.